Hej folkens, velkommen til endnu en ny video. I dag vil jeg fortælle om min top 10 liste til mit GoPro Hero 10 over det udstyr, jeg føler man skal have, og så er man godt kørende. Til alle jer, der er nye her på kanalen, mit navn er Dan. Hvis du har lyst, og du finder den her video her fed, jamen giv den for det første lige en tommel op, og så abonner på min kanal nede i hjørnet hernede. Tryk på den lille klok, og så bliver du notificeret hver gang, jeg lægger en ny video op. Min top 10 med GoPro. Selvfølgelig så har du jo kameraet, den tæller ikke rigtig med. Men GoPro Hero 10, og jeg har lavet en video her for lidt tid siden, hvor jeg lige fortæller, jeg tror det var sådan en efter en månedsagtig video, hvor jeg havde haft det, om jeg var glad for det og sådan noget, og jeg nævner det også, når jeg er ude og går ture og sådan noget, at jeg er mega, mega glad for det. Jeg synes, det er et super, super fedt actionkamera. Jeg laver ikke så meget action, jeg bruger det mest til, når jeg er på ture og når jeg filmer mig selv og sådan nogle ting og sager. Det her, det er et godt bud på, hvordan man kan gøre, hvis der man gerne vil bruge det til at vlogge med, for eksempel. En ting, der ikke er med på den her top 10 liste her, og jeg kunne egentlig godt fjerne en ting og lægge den på, for jeg synes, det er et must have, men det er deres dobbeltoplader fra GoPro. Jeg synes, det er mere eller mindre et must have, når man har mere end et batteri. Og det får mig så til at nå videre frem til, at til din GoPro, så vil jeg sige, at det allerførste, man skal huske at få fat i, det er ekstra batterier. Nu har jeg bare lige et ekstra batteri her, og det er deres nye Fusion-batteri, tror jeg det hedder, eller sådan noget. Jeg kan aldrig huske, hvad det hedder. Og så er der deres almindelige original GoPro, og det er jo både til 9 og 10. Men det her, det er deres nye batteri. Det er sådan et, der holder noget længere, når det er koldt udenfor, sådan nogle ting og sager. Men man kan altså stadig godt bruge de gamle. Men jeg har købt et par stykker af de nye her. Jeg synes, de er mega fede. Så ekstra batterier, og det er jo, ja, vil sige, hvis du skal skyde en hel dag, så minimum 2 ekstra batterier. Min nummer 2 ting, et mega fedt håndtag. Og jeg har det her super, super fede håndtag her fra Pytec, jeg kører med. Det er sådan et metalhåndtag, så det er rimelig tungt, men du har virkelig, virkelig et mega nice grip. Du har mulighed for lige at slå armene ud her, så du kan sætte det. Et mega, mega fedt håndtag. Det kan ikke trækkes ud, det her håndtag her. Så det her, det er bare et håndtag, du kan bruge til, når du går rundt og skyder video af enten noget eller dig selv. Jeg har valgt at ligesom sige, at i min top 10, der er 2 håndtag, og det er fordi, det håndtag herovre, det kan ikke trækkes ud, men det kan det her så til gengæld. Og det her, det er et nyt håndtag, jeg har fået fra Pytec, og det fede er, at det er sådan et system, hvor du bare putter sådan en split i, vender den og lige trykker den ned en gang, så har du faktisk spændt dit GoPro. Det kan trækkes ud, og det kan blive rimelig langt. Det er rigtig, rigtig fedt, hvis du går og skal filme dig selv, og du gerne vil have noget mere bredde på, eller du bare godt vil have den lidt væk fra dig. Og når du så hiver den ud, så kører den her med op. Det vil sige, at du kan sætte den på nogle overflader, uden du skal være bange for, at der ligger en sten inde i midten, så det kan vippe. Så det synes jeg også er mega, mega fedt. Så en ting, jeg synes, man skal gøre, hvis man skal bruge det til at vlogge med, så skal man købe sådan et kamerahus. Og det her, jeg har købt, det er bare sådan et small rig kamerahus. Du kan få dem i plastik og metal osv. Det her, det er plastik. Nu kan jeg lige prøve at lige sætte GoPro'en i. Sådan der. Så får du lige pludselig et kamera, der er rimelig beskyttet. Du har mulighed for at pille linsen af og sætte andre linser på i det hus her. Du har, mulighed for at montere mikrofon, lys eller hvad pokker du har lyst til. Der er 2 af de her, sko heromme, hvor du kan putte ting i. Så det er total optur. Min fjerde ting er egentlig lidt sammen med den her, men det er GoPro, der har lavet sådan en lille låge, hvor der er sådan en lille hul i. Og det fede ved GoPros låge er, at den er ikke vandtæt i den forstand, du må ikke dykke med det, men den er sådan relativt regntæt. Så hvis du sætter den her låge her på, så får du så mulighed for at montere et USB-C stik herinde. Og det får mig så til at gå videre til den næste, og det er GoPros mikrofonadapter. Og der har været meget palaver og snak med, virker den til 10'eren og bla bla bla, og hvordan kan det være, at den virker til 10'eren, når der nu er det her fine mediebothus her, og bla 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 bla. Og ja, den virker perfekt. Så er den puttet i hernede i den slæde her, og så passer den. Det vil sige, at du kan putte den ind i det her hul her,
og så passer den. Så er der så det næste, og der findes jo et hav af mikrofoner derude. Jeg bruger sådan en lille bitte i douche 001, og det gør jeg, fordi at jeg synes, at lyden i den her er sindssygt god. Men der tager du simpelthen ud i jackstikket, eller hvad man siger herude, og lige monterer den her lille mikrofon, og jeg har smidt en vindhæt på. Så kan du gøre det, at jeg lige monterer min tripod, sådan der, bam, så har du din tripod på, eller den anden på. Så det kan man selv lige vælge, hvad man har lyst til. GoPro er rimelig kendt for, at det er hammer elendig low light. Jeg har formodet stadigvæk at have den her med op i de her kalkminer, da jeg lavede den video dengang. Og det var så 9'eren, jeg havde med. Men fordi jeg så satte kameralys på, så kunne jeg faktisk bruge det. Og det blev egentlig okay. Så det næste, det er noget kameralys. Og det er jo her, hvor de her fine sko her, de kommer til at passe rigtig, rigtig godt ind. Fordi at jeg har på mit lys bare lige sat sådan en lille en her på. Og så kan du rimelig nemt montere et kameralys. Og så kan du faktisk bruge det her i de fleste lowlight. Det lys her, det er fra Olansi. Det er noget med, det er 800 mAh, og det kan vist holde i cirka en time. Så jeg gør jo selvfølgelig det, at jeg så tager flere lys med. Og så er der sådan en fin lille badehæt her på. Og det gør også, at hvis du for eksempel skal lyse foran dig, så kan du pille badehætten af, og så får du sygt meget lys foran dig. Og skal du så bruge den til at for eksempel gå og blokke, så kan du sætte den her badehat på, og så kan du filme dig selv, og så får du ikke det der skarpe lys ind i øjnene. Så jeg kan virkelig, virkelig godt lide den her slags lys her. Jeg synes, det er mega fedt. Så er der to små ting, jeg har fra GoPro af. Der har jeg deres, hvad hedder det, Max Lens Mod. Og nu sidder jeg og har smidt den på listen, og det er jo egentlig latterligt, fordi at videoerne, jeg laver til jer, der bruger jeg den, så mega, mega sjældent, at jeg slet ikke burde have den på den her liste. Men jeg kunne godt tænke mig i fremtiden at komme til at bruge noget mere, fordi en af de sidste opdateringer, der var på 10'eren, var, at den kunne begynde at bruge den. Og du får sådan noget super, super view mode. Du kan dreje den 360 grader rundt i luften, og billedet er stadig fuldstændig vandret. Så selve lensmodden her er jo mega, mega fed. Og jeg skal også nok love i fremtiden, at jeg 100% kommer til at prøve noget mere. Det sidste, det er også en lens, og det er sådan en eller anden billig lens, jeg har købt på Wish faktisk, men du kan faktisk godt købe gode ting på Wish. Det er jo sådan, at et GoPro er virkelig, virkelig ringen til makrobilleder eller makrovideo generelt. Så hvis du for eksempel har dit GoPro med, og du lige pludselig sidder og får noget sygt lækkert mad, og du godt vil vise folk det her lækre mad, hvis du så begynder at køre GoPro'en ind til maden, dreje rundt om maden, så bliver billedet ikke sådan sløret, men det bliver noget mere sløret, end hvis du bare bruger den i det normale. Og der kommer den her makrolens her faktisk ind, fordi der kan du pille den lens af, sætte den her makrolens på, og så har du lige pludselig mulighed for at komme meget tæt på din for eksempel mad, dreje rundt om den og vise, hvor lækkert det er, uden at billedet bliver fuldstændig sløret. Det var min top 10 list, men ja, det var egentlig bare det for mig af. Så rigtig god dag, rigtig god aften. Vi ses lige pludselig igen. Hej med jer.